En funktion kan beskrives ved en regneforskrift, som knytter en y-værdi til en bestemt x-værdi, altså y er lig med fx. Mængden af x-værdier er defineret ved definitionsmængden dm af f, og mængden af y-værdier er angivet af værdimængden vm af f. Ud fra givne funktioner kan man lave nye funktioner, f.eks. summen af to funktioner, differencen eller produktet af to funktioner. Hvis der er to lineære funktioner, man arbejder med, så vil summen og differencen af de to nye funktioner blot give nye lineære funktioner. Tager man derimod produktet af de to lineære funktioner, altså ganger med hinanden, så dannes der en anden grads funktion. Hvis vi går ud fra de to valgte funktioner fx lig med 2x plus 4 og gx lig med minus x plus 3, så kan vi finde sumfunktionen ved at plusse de to funktioner sammen ved at sige parentes 2x plus 4, parentes slut plus parentes start minus x plus 3, parentes slut. Da det er en plus parentes vi har med at gøre, så kan vi ophæve parentesen uden at lave ændringer, så vi blot får 2x plus 4 minus x plus 3. Vi kan så reducere og få sumfunktionen fx plus gx er lig med x plus 7. Vi kan også finde differensfunktionen, igen ud fra de to valgte funktioner fx er lig med 2x plus 4 og gx er lig med minus x plus 3. Her har vi så to funktioner, som vi skal minus med hinanden, og derfor en minusparentes. Og for at ophæve en minusparentes, så er vi nødt til at ændre fortegn på parentesen, så det bliver til 2x plus 4 minus minus x minus 3. Altså 2x plus x plus 4 minus 3. Vi kan nu reducere og få differensfunktionen fx minus gx lig med 3x plus 1. Vi kan også finde produktfunktionen af de to funktioner, som igen er fx er lig med 2x plus 4 og gx er lig med minus x plus 3. Her ganger vi de to parenteser med hinanden. Når man ganger to parenteser med hinanden, så ganger man ind i parenteserne. Så først har vi 2x gange minus x plus 2x gange 3 plus 4 gange minus x plus 4 gange 3. Det reducerer vi så til minus 2x i anden plus 6x minus 4x plus 12. Vi reducerer så igen og får produktfunktionen fx gange gx lige med minus 2x i anden plus 2x plus 12. Og vi har nu fået en anden grads funktion. Billedet her viser de 5 funktioner, vi lige har arbejdet med. Den turkise funktion og den mørkelilla funktion er vores gx-funktion og vores fx-funktion. Den lyselilla funktion er vores sumfunktion, og den sorte funktion er vores differensfunktion. Og som vi ser, så er de første 4 nævnte funktioner lineære funktioner. Den sidste, vores produktfunktion, den gule funktion, er som vi ser her en parabel og altså en andengradsfunktion. Ved at sætte en funktion ind i en anden funktion, kan der altså blive dannet en ny funktion. Dette kaldes sammensatte funktioner. Vi benytter os af sammensatte funktioner, når der skal beregnes en værdi for funktionen, som anvendes i en anden funktion. For funktionen f og g defineres den sammensatte funktion. Her kaldes g den indre funktion, og f den ydre. X bliver altså først afviklet i den indre funktion, og derefter i den ydre. Når en sammensat funktion skal bestemmes, starter man med at skrive funktionsforskrifterne op. Lad os sige, at vi har to funktioner, der er givet ved f og g, hvor fx er lige med 2x plus 8, og gx er lige med minus x minus 4. Her skal det bestemmes, hvilken funktion der skal bestemmes, da det ikke er lige meget, om vi beregner f af g af x eller g af f af x. Vi bestemmer altså nu, at vi vil beregne f af g af x. Så vi starter med at skrive vores udtryk op. Derefter erstattes den indre funktion med funktionen for gx. Herefter indsættes forskriften for f, hvor der på x-pladsen i stedet for gx. Så hæves parenteserne, og udtrykket reduceres, så det fremstår mere enkelt som muligt.
Og til sidst har vi altså vores forskrift for den sammensatte funktion. Lad os tage et praktisk eksempel. En virksomhed sælger varer, som de køber i udlandet, så der er altså tale om diverse hjemtagelsesomkostninger. Disse udgør 50 kroner per styk. Der medregnes en bruttofortjeneste på 40% af kostprisen. Gx beskriver den funktion, der fastlægger varens kostpris ud fra fakturaprisen, og fx beskriver den funktion, der fastlægger varens salgspris uden moms ved at vedlægge bruttofortjenesten til kostprisen. Disse funktioner kan fastlægges som gx er lige med x plus 50, hvor x er fakturaprisen, og fx plus x fx er lige med fx plus 40% er lige med 1,4x, hvor x er kostprisen. Den funktion, der fastlægger salgsprisen eksklusiv moms ud på fakturaprisen, er altså givet ved f af g af x. Det vil altså sige, at vi har vores udtryk, vores fra før, og så erstatter vi med den indre funktion, x op i 0 giver a gange i, for x, hvor da alle tal opløst til 0 altid vil give 1. Derfor har vi et a plus b lige med k, og vi får altså at det er konstant. Og det kan vi se ved, at grafen for 0. grads funktion vil være en vandret linje, der løber parallelt med x-akslen. Så har vi en første grads funktion. Den har forskriften fx lige med ax plus b, altså ax opløftet første plus b. Den første grads funktion er kendetegnet ved en ret skrå linje som graf. Om grafen skråner opad, eller om grafen omvendt skråner nedad, afgøres af hældningskoefficienten. Hvis a er positiv, så går grafen skråt opad, og er a negativ, så går grafen skråt nedad. Så har vi en anden grads funktion, som har forskriften fx lige med ax i anden plus bx plus c. Grafen for en anden grads funktion kaldes en parabel, og er en bue i koordinatsystemet. Og igen er det a, hældningskoefficienten, som bestemmer noget om hældningen. Her bestemmer a, altså hældningskoefficienten, om grenene på parablen vender opad, eller om de vender nedad. Er a positiv, vender grenene opad, og er a negativ, vender de nedad. Vi kan her se grafen for de tre polynomier, vi lige har snakket om. Den grønne er grafen for den 0. grads. Som vi kan se, så er den konstant og ligger parallelt med x-aksen. Den blå er funktionen for en første grads polynomium, og den går her skråt opad, det vil sige, at den har en positiv a-værdi. I det at den blå graf ikke skærer y-akslen i 0, så har den også en positiv b-værdi, og vi kan her aflæse, at det er 2. Den lille graf er en anden grads polynomium, altså en parabel. Og vi kan se, at den har en positiv a-værdi i det at grenene vender opad. 3. og 4. grads polynomier er på sin vis i familie med første og anden grads funktioner, men de opfører sig ikke på helt samme måde. En 3. grads polynomium har forskriften fx lige med ax i tredje plus bx i anden plus cx plus d. En 3. grads funktion ligner en første grads funktion på den måde, at hvor ved første grads funktionen er det gældende, at hvis a er positiv, så skråner den opad, og hvor det for en 3. grads funktion er gældende, at hvis a er positiv, så starter den med at vokse, efterfølgende for at falde, for så at vokse igen, og det kan vi se på den blå graf til venstre. Er a derimod negativ, så starter grafen med at falde, hvorefter den stiger, for så at falde igen. Det kan vi se på den lille graf til venstre. En 4. grads funktion har forskriften fx lige med ax i fjerde plus bx i tredje plus cx i anden plus dx plus c. 4. grads funktionen ligner anden grads funktionen på den måde, at det er gældende for en anden grads funktion, at hvis a er positiv, så vender grenene opad,
og hvis a er negativ, så vender de modsat nedad. For en fjerdegradsfunktion er det ligeledes gældende, at a bestemmer, om grenene skal vende opad eller nedad. Og det kan vi se på grafen til højre, hvor den blå graf har en positiv a-værdi, og den lilla graf har en negativ a-værdi. For alle funktioner er det gældende, at graden, altså om det er en første, anden, tredje eller så videre en grad, der bestemmer, hvor mange skæringer grafen har med x-aksen højst. Altså en tredjegrads funktion kan højst have 3 skæringer med x-aksen, men har mindst 1, som vi ser det i eksemplerne til venstre. Hvis det ikke er muligt at kende forskel på de forskellige grafer af 3., 4. eller 5. grad, så er det altså muligt at lave en standardanalyse, som er en analyse, hvor man kan skelne mellem forskellige grafer, eller i hvert fald gøre det muligt at gøre det. En standardanalyse indeholder punkter såsom definitionsmængden, nulpunkter, fortegnsvariation, monotoniforhold, lokale samt globale ekstrema, vendetangenter, værdimængde. Ud fra disse punkter vil man altså kunne bestemme grafen for funktionen. Definitionsmængden, det er altså grafens udstrækning målt på x-aksen. Man kan også sige, at det er de x-værdier, der har en tilknyttet funktionsværdi. Nulpunkter. Det er altså de punkter på x-aksen, hvor grafen skærer. Man løser altså ligningen fx er lig 0. Fortegnsvariation, det vil sige, hvor grafen ligger i forhold til x-aksen. Hvis grafen den ligger over x-aksen, er fortegnet for fx positivt, altså plus, og hvis grafen ligger under x-aksen, er fortegnet for fx negativt, altså minus. Dette illustreres grafisk ved at tegne en x-akse og derved vise grafens beliggenhed. Monotoniforhold. Det vil sige, at man bestemmer, i hvilke intervaller i forhold til x-aksen grafen er aftagende eller voksende. Svaret det skrives i intervaller. Lokale ekstremer. Det er altså punkter på grafen, hvor det ligger højest eller lavest. Lokalt betyder, at der altså findes værdier, der er større eller mindre. Altså der, hvor grafen går fra aftagende til voksende eller voksende til aftagende. Et globalt ekstrema, det er det samme som det lokale ekstrema, bortset fra at ved et globalt, der er det altså funktionens højeste eller laveste y-værdi. Vendetangent. Vi har ikke haft så sønderligt meget om vendetangenter, men bogen siger, at det er det punkt på grafen, hvor grafens krumning den går fra konkav til konveks. Værdimængde. Det er det samme som definitionsmængden bare for y-værdien. Det er altså grafens strækning på y-aksen. Og ud fra ovenstående analysepunkter, der vil det altså være muligt at kunne tegne grafen for f, og derfor vil det altså være muligt at kunne skelne mellem den her og så andre grafer. Vi har valgt at indsætte et eksempel for at fremme forståelsen for standardanalysen. Den graf, du ser, det er grafen for x, og en standardanalyse for denne graf vil altså se således ud. Definitionsmængden vil være givet ved dm af f er lige med r, da grafen ikke har nogen begrænsninger på x-aksen. Nulpunkter. De punkter, hvor fx er lige 0, er givet ved x er lige med minus 1, eller x er lige med 3, eller x er lige med 5. Fortegnsvariation. Fortegnsvariationen kan ses her på billedet, hvor grafen går fra minus til plus og tilbage til minus, og så til sidst så fortsætter den op i plus. Monotoniforhold. I grafen fra funktionen er f voksende i intervallet minus uendelig til 1, og aftagende i intervallet 1 til 4, og voksende igen i intervallet 4 til uendeligt. Grafens lokale ekstrema er funktionen, antager vi, at det er i x-værdien 1 og y-værdien 2. Og det lokale minimum er altså i x-værdien 4 og y-værdien 1,5. Grafen har her ikke nogen globale ekstremaer, da grafen ikke har nogen begrænsninger, og altså bare går ud i 1 og fortsætter. Værdimængden er givet ved Vm af f er lige med r, da grafen ligesom ved definitionsmængden ikke har nogen begrænsninger på y-aksen.
Og ud fra disse oplysninger skal vi altså skelne mellem denne graf og en eventuel anden graf, der vil se nogenlunde ens ud. Når vi skal bestemme polynomiernes skæringer med x-aksen, altså funktionernes nulpunkter, så kan vi regneteknisk uden kastværktøjer kun gøre det på første og anden grads polynomier ved hjælp af metoder og formler vi kender. Her kan vi f.eks. se ved første grads funktioner ved almindelig løsning af ligninger, og ved anden grads funktioner så bruger vi formlen for nulpunkterne. Ofte så er det muligt at omskrive andengrads funktioner til en produktfunktion, som vi tidligere har arbejdet med, af to førstegrads funktioner. Og tilsvarende så kan vi også gøre det ved en tredjegrads funktion, ved at lave det om til en produktfunktion af en første og andengrads funktion. Og den her metode den benytter vi, når vi løser tredje og fjerde grads funktioner i hånden. Vi kan nu tage et praktisk eksempel med en andengrads polynomium. Vi har valgt ligningen x i anden minus 5x er lig med 0. Vi kan nu først konkludere, at vi har en andengrads funktion uden konstantled, altså uden en c-værdi. Og derfor kan vi benytte regnereglen øverst til højre ved at sætte et x uden for parentesen. Og det gør vi ved at sige x gange parentes x minus 5 er lig med 0. Så kan vi bruge nulreglen, som siger, at hvis produktet a gange b kun giver 0, hvis en af de to faktorer er 0. Vi har derfor, hvis a gange b er 0, så skal enten a eller b være 0. Man faktoriserer derfor polynomierne for at benytte denne regel, i det at x plus a gange x plus b er lig med 0, det vil sige at x plus a eller x plus b altså er 0. Og derfor så ved vi, at det ene nulpunkt det vil være 0. Det vil sige, at vi har nu nulpunktet x lig med a, og vi har den resterende ligning x minus 5. Så reducerer vi og sætter 5 på den anden side af lige med tegnet, og har nu de to nulpunkter x lig med 0 og x lig med 5, og vi har løsningsmængden 0,5. Vi kan også se de to nulpunkter på grafen i midten, og vi kan se, at den lille parabel skærer x-aksen i 0 og 5, og derfor stemmer vores graf overens med vores beregninger. Vi nu tager et praktisk eksempel for en tredje grads polynomium. Her har vi så valgt ligningen 2x i tredje minus 2x minus x lig med 0. Her har vi igen en ligning uden et konstant led, i dette tilfælde en d-værdi. Derfor så kan vi benytte regnereglen igen til højre og sætte et x udenfor. Derefter kan vi så benytte nulreglen, og dermed ved vi, at vi har x lig med 0, og den så resterende ligning, når x er sat uden for parentesen, x i anden minus x minus 1 er lig med 0. Vi har nu igen vores ene nulpunkt x i anden, og så benytter vi nulpunktsformlen x er lig med minus b plus minus kvadratroden af b i anden minus 4 gange a gange d divideret med 2 gange a. Vi sætter nu vores a, b og c værdier ind i formlen. Vi reducerer så yderligere et par gange, til vi får resultatet af de tre nulpunkter, som er x er lig med 0, som vi havde før, og de nu to nye x er lig med minus en halv og x er lig med 1. Det vil sige, at vi har løsningsmængden minus en halv, 0 og 1. Vores beregninger de stemmer overens med grafen til højre, i det vi kan se, at den lille graf skærer x-akslen i minus 0,5, i 0 og i 1. Det var altså alt, vi kunne nå at fortælle om funktionsbegrebet fra Matematik B-bogen. Jeg håber, at du har nydt det. Hej.